Høj. Vi opser noget med fodboldkort. Så både gamle og anden nye. Godt være, at har nogle, der er nye, men ja. Lad os gå i gang. Først viser jeg alle mine Atletico Madrid. Det kan godt være, at jeg har flere, men dem jeg lige har fundet, viser jeg. Det er en anden fra Atletico Madrid, som jeg ikke kender. Kig. Ham her. Han er rigtig hurtig. Han er næsten helt fuldt hurtig. Så har jeg Atletico Madrids mærke her, som er 5+. Så har jeg sådan et hold, som jeg ikke helt ved, hvad hedder. Ham her i gammel, som er rigtig god i angreber, og han er så god her. Han er lige så god som alle angreber, så god er han. Så har jeg også mærket. Det er mærket, som er 5+. Jeg har rigtig mange mærker, som der ikke er sådan på. Og så har jeg med Zlatan. Zlatan Ibrahimović. Så er Zlatan Ibrahimović igen i lilla, som er pissegod. Og han er svensker. Det er han også i det her. Men hey, jeg skal lige... Der var et eller andet 2016. Nej, det var det ikke. Så er sådan en her. Fra et eller andet hold. Skal lige vise. Har jeg en lille bord med fodboldmapper lige kan være på, eller min fodboldmapper? Et lille bord? Kigger lige her. Nej, du kan tage en stol til en lille bord. Er der nogle stole? Der er mange af dem. Nu har jeg rigtig mange. Kan jeg jo bare trække den stol ud af ved siden af den. Nå ja. Så bruger jeg også sådan en her til at lægge, og så bruger jeg også kørestolen til at lægge dem på. Kan jeg lige sætte mig her? Der kan jeg også sidde, fordi at, ja. Kigger lidt. Kan vi lige se min fars side? Okay. Så er jeg igen. Kunne lige bare lige til det. Hvad? Du havde ikke slukket fjernsynet. Jo, jeg havde det. Nej, hen med din seng. Nej, den er i hvert fald ikke. Men den, jeg stod fjernsyn på. Det er jo ikke nok, hvis du har 2 fjernsyn selv, er du også nødt til at slukke 2 fjernsyn. Nå, men jeg vidste ikke, jeg havde den tændt, for jeg slukkede det. Nå. Det stod tændt, ja. Undskyld.
parser, hvis jeg kan få dem op. For jeg har nogle parser, som ikke kan kaste i hop. For de er nemlig lavet af Fiokus Polokus. Fiokus Pokus. De er nemlig lavet ud af Filiokus Pokus. Filiokus. De er nemlig lavet af Pokus. Filiokus. Iliokus. Filiokus. Filiokus. Jeg har nemlig Filiokus. Fokus. Når det er fandme det modusk. Bodusk. Bodusk. Skal lige sådan der. Og så er Schwartes. Suartes. Og til at stikke af brabo. For jeg har et sikkert bræt. Skål lige op, hvis der egentlig er lyd på.